På grund af sin generthed har Johnny aldrig haft en kæreste, selvom han længe har haft lyst til det. Hvad synes du selv, du kan give til en kvinde? Jamen, jeg kan give hende liv herude på landet, hvor man har frihed til at gøre næsten, hvad man vil. Hvad kunne du så godt tænke dig, at I brugte tiden på? Måske en ferie indimellem, eller hvad skal man sige. Jamen, der er en hobby, hvor jeg samler på notetskære sådan med et motiv på fra de ting, at man besøger. Men det er ikke blevet til så mange her de 10 spor. Men det kunne jo være, det kom igen. Ja, hvis der kom en kvinde, så kunne det jo være dejligt. Ja. Hvad håber du på at få ud af at være med i det her program? Jamen, jeg håber på at kan finde min partner i det her program. At jeg kan bruge sammen med resten af min tid i hvert fald.